sailing home again, across the sea. I am sailing stormy waters to be near you, to be free. I am flying, I am flying like a bird across the sky. Passing high clouds to be near you, to be free. Can you hear me? Can you hear me? Through the dark night, I am dying. En fredelig havn i den lille sydvestfranske by Le Verdon, som ligger ved Gironflodens munding ikke langt fra Bordeaux. En trykkende varm junimorgen i 1984. Der spejdes ud over flodens grumsede vand. Skulle det være muligt at få glimt af vor rejses mål? Svagt anes et skib i morgendisen. Endnu er det for svært at fastslå hendes størrelse, så lad os gå ombord i lodsbåden, der bliver det sidste af vores transportmidler efter næsten 14 timers rejse tværs over Frankrig. Vi er på vej for at besøge rederiet A.P. Møllers tankskib Peter Mærsk, som i øjeblikket ligger for anker i Gironflodens munding. Peter Mærsk ankom i aftes fra det Karibiske hav efter en rolig sejlads på 12 døgn over Atlanten, og medfører fulde tanke af olieprodukter, hvoraf en del skal losses ved et raffinaderi op ad Gironfloden, og resten skal sejles til Port Donges på Frankrigs vestkyst i nærheden af Saint-Nazaire. Ombord på skibet er der travlhed på dækket. Man er færdig med elektra for denne gang. Det vil sige, at man fra Peter Mærsk har pumpet noget af lasten over i et mindre skib, for derved at gøre Peter Mærsk så meget lettere, at vi, når vi senere skal op ad floden, ikke stikker for dybt. Peter Mærsk er en såkaldt produkttanker på 39.336 tons dødvægt og bygget i Kure i Japan i 1981.
Hun er 182 meter lang og 32 meter bred. Skibet har 16 separate tanke, hvori man kan sejle med praktisk talt alt. I øjeblikket er der olieprodukter i tankene. Sikkerheden er høj ombord. Selvom olie er et brandfarligt materiale, og en uforsigtig handling kan føre til tab af menneskeliv og værdier, kan det behandles på en sikker måde, når reglerne følges. Rent faktisk hører man sjældent om brand i danske olieskibe. Skibets kommunikationsmidler er de mest moderne, og skibets telegrafist i daglig tale Gnisten kan via radioen tale med Danmark, hvor end man befinder sig i verden. Peter Mærsk kalder Lyngby Radio, kom. Lyngby Radio, Peter Mærsk kalder Lyngby Radio, kom. Tak. Mandskabet kan således ringe til deres pårørende i Danmark via Lyngby Radio. 1903. Ja. Nå, okay, men det var alt, hvad vi havde her. Så må vi få samtalen lidt senere. Okay, tak for det, Marlon. Nå, så tager du de ting. Besætningen på Peter Mærsk er på 25 personer. Dækspersonellet har, foruden at de vedligeholder den kendte blå farve, også brovagter, hvor de skal stå til rors, som vi senere skal se det. Og det er også dækspersonellet, matroserne som her bådsmanden og pumpemanden, som klarer det praktiske arbejde, når der skal lægtres, fortøjes ved kaj og lignende. Følger vi trapperne, kommer vi op på broen, og her møder vi skiberen, som i dette tilfælde er kaptajn Kurt Wagner Hav, som har sejlet i A.P. Møllers flåde i snart 30 år. En erfaren sømand og navigatør, og samtidig en behagelig og afholdt chef ombord. Yes, our draft will, when we have loaded him, be 9.42. Kaptajn Hav taler i øjeblikket med rederiets agent i Bordeaux, firmaet Worms, som har været en stor hjælp for skibet. Vi skal tilsyneladende have lægteren på besøg endnu en gang, så vi kan klare turen op ad Chiron-floden. About has to master. Can you bring me 300 francs when we come to Ambles? Boat is coming. 300 francs. And then make the note. Mens den sidste del af vores overskydende last nu via slangen her
pumpes over i lægteren, vil vi begive os nogle etager ned i Peter Mærsks indre. Her finder vi skibets maskineri, først og fremmest hovedmotoren, som er en 6-cylindret B&W dieselmotor på 13.100 bruttohestekræfter. Motoren er i stand til at give skibet en fremdrift på 15 knob, svarer til 15 sømil i timen, altså 27 km i timen. Hver cylinder har en slaglængde på 1,70 meter. Vi ser her cylinderforing og stempel. Den støj, vi hører, kommer ikke fra hovedmotoren, som jo ikke bruges, når vi ligger for anker, men fra hjælpemaskineriet. Skibet har 3 hjælpemotorer, som sørger for elektricitet, varme, vand, aircondition og drift af styremaskineriet, så de kører også, når hovedmotoren arbejder. Hjælpemaskineriet har et forbrug på 2 tons dieselolie i døgnet. Hovedmotoren bruger noget mere af den billige svære fyringsolie. Ved maks hastighed og fuld last bruges ca. 40 tons i døgnet. Nu er det ikke kun maskinerne, der skal have brændstof. Det skal mandskabet også. Så vi går en tur op i kabyssen, hvor vi møder hovmesteren Christian og koksmaten Henrik, som er i gang med aftensmaden. I officersmessen er der endnu for en tid fred og ro. De af officererne, der har vagt, er ved at færdiggøre og afsende lægteren for sidste gang. Tilbage står så kun de sidste beregninger og klargøring af skibet, så vi i morgen kan påbegynde den sidste og måske vanskeligste del af den rejse, som startede for 14 dage siden i det Caribiske Hav.
Sådan går det. Hvad siger du? Hurra, godt. Det siger hurra. Nå, godmorgen. Ja. Det går sgu nok. Vi har 2 måder. Morgenkaffen i matrosmessen er ved at være overstået, og nu venter vi alle sammen kun på lodsens ankomst. Nej, det er nordmand. Der har været los ombord, siden skibet ankom. Loserne er her på skift, 12 timer ad gangen. Også når man ligger for anker, er der på grund af det smalle og meget trafikerede sejlløb krav om los fra de franske havnemyndigheders side. Loserne, der som regel selv har sejlet som kaptajner, har til opgave at assistere skibets kaptajn ved passage ind og ud gennem floden. Han er, eller de er alle, eksperter i lige netop dette sejlløbs forløb, dets grunde og banker og eventuelle andre risici. Den los, vi får ombord, har nu til opgave sammen med rorgængeren at få os sikkert frem til kaj oppe i Port Ambes. Det er dog stadigvæk kaptajnen, der er øverste myndighed og har det endelige ansvar for skibets sikkerhed. Vi har nu halet ankeret hjem, startet hovedmotoren og sat de nødvendige signaler. Vi spurgte kaptajn Hav, hvad kurvene betyder. Det betyder rent faktisk, at vi ligger så dybt, så vi har ingen mulighed for at gå af vejen for andre skibe, så de skal have hensyn. Det er Altså de tre kurve, der hænger der. Aha. Det røde flag betyder, at vi har brandfarlige laster på. Ja. Og det blå? Det blå, det er kontorflaget. Kontorflaget, ja. Ja. Og så har vi tricolores på den anden side derovre. Så er den sidste og vel nok mest krævende del af vores sejlads i gang. Vi skal nu flytte næsten 40.000 tons skib igennem et sejlløb, der bliver smallere og smallere, jo længere vi kommer op. Kaptajnen og lodsen planlægger nu ud fra oplysninger om skibets hastighed og dybgang sejladsens forløb mil for mil. Og i smalle farvande som dette er det meget vigtigt, at man tager skibets squat-effekt i betragtning.
Squat effekt er et udtryk for en dybgangsforøgelse ved forskellige skibstypers forskellige hastigheder. Det kan nok bedst forklares ved et eksempel. Vi ser, at Peter Mærsk i øjeblikket har 2,3 meter vand under kølen, og vi sejler 8 knob. Hvis vi nu satte hastigheden op til 14 knob, ville skibet synke 60 cm længere ned i vand. Dette er et fænomen, som opstår ved sejlads i kanaler og andre farvande. Man skal selvfølgelig også være opmærksom på, at effekten forøges ved tæt passage af andre skibe. Then we can make ready and we don't waste any time. So actually I think it's a good idea to get information. Yeah, in daylight there is no problem. Maybe 147. 147. How many tugboats did you say that? Two. Two tugboats. One, you take the rope from the tug. Yeah. That's one on both sides. On